Jeg føler officielt, vi er nået til det punkt nu, hvor den her serie, den skal vi altså til at køre ret hardcore på. Det er altså fordi FIFA 20 er lige rundt om hjørnet, og vi kan vist godt alle sammen blive enige om, at FIFA 19 er så småt ved at ja, nå det punkt, hvor det er ved at dø ud. Derfor skal vi som sagt bare køre igennem det her Kongerne Premier League. Jeg vil så gerne afslutte, sådan give en ordentlig afslutning på den her serie her, fordi hold kæft, hvor har det været en fornøjelse at lave den indtil videre, så derfor kører vi altså bare hårdt på med den, fordi serien, den er langt fra færdig. Vi er altså kun i oktober, lige til sidste oktober. Vi skal spille mod Excelsior i Europa League på hjemmebane. Selvfølgelig, som I ved, for jeg har set sidste episode, så simulerer jeg bare kampene i Europa League-gruppespillet, så vi skal faktisk bare i lige en og have sat en holdopstilling. Og vi prøver altså at eksperimentere bare en lille bitte smule her. Jeg har altså valgt at gå med Kepa på mål, Florenzi, Rüdiger, Christensen og Emerson nede i forsvaret, så kører vi den her gang Jorginho på CDM, som vi jo godt ved, han kan spille i virkeligheden også, den her register role, fordi vi er simpelthen nødt til at spare på Kante. Han er vores eneste CDM, vi faktisk en rigtigt har. Vi er simpelthen nødt til at spare ham så meget, som vi overhovedet kan. Og så har vi altså Loftus-Cheek og Barkley på midtbanen. Vi giver også Hazard, lidt hvile sammen med Higuain oven i købet også. Faktisk mange førsteholdsspillere, vi giver hvile til her i den her kamp her. Så kører vi i stedet for både Dembélé og Sancho på kanterne. Meget, meget spændende. Og så har vi selvfølgelig Werner oppe foran. Jeg har ikke særlig høje forventninger til, når jeg simulerer en kamp, for at være helt ærlig, men Excelsior har tabt både til Sturm Graz og PAOK. Og det er jo en fornuftig holdopstilling, vi sætter op på hjemmebane endda. Altså, jeg tror, det skal gå rigtig meget galt, for vi taber den her kamp, men altså, det kan man jo altid sidde og sige, og så bagefter finde ud af, at man fucked up. Lad os nu se, hvad der sker. 20 minutter spillet her, og der er faktisk ikke sket en eneste ting i kampen. Indtil videre en halv time. Stadig bare 0-0, hverken noget gul kort, udskiftninger, noget som helst. Okay, der kom så gul kort til Emerson der, woohoo. Der kommer lidt udskiftning der i halvlejen. Vi sætter for eksempel Chiron i stedet for Timo Werner, og vigtigt, Dembélé gør det til 1-0. For os, de udligner dog efter 70 minutter, det er lidt skidt. Lidt kort tid tilbage her, skal det ene hold lige nu, og der er ikke nogen holder noget at score lige til allersidst. Vi får en 1-1, ved du hvad? Igen, jeg synes, det er fuldstændig, det er fuldstændig vanvittigt, at jeg kan simulere en kamp mod et hold som Excelsior i Europa League-kamp på hjemmebane. Men det hold, vi stiller op. Sådan er det. Jeg vil ikke godt for meget bitte. Vi hopper videre. 1-1, det er stadig et fint resultat. Hvis vi står i en kamp, hvor vi skal bruge en sejr for at gå videre fra Europa League, så spiller jeg selvfølgelig bare kampen. Men lad os nu se. Så er vi nødt til den her i stedet for. Vi har en Carabao Cup-kamp ude mod Newcastle. Og igen, Carabao Cup, der er ikke nogen grund til at gå op i den cup overhovedet. Altså, fordi det handler om at vinde Premier League, og måske et andet trofæ, man kan bare koppen. Hvis det skulle være noget, så skulle det jo være FA-koppen, eller selvfølgelig Europa League. Kabakum kunne ikke være mere ligeglad med, men lad os se, hvad der sker trods alt. Jeg sætter i hvert fald lige en holdopstilling. Okay, vi ender en lille bitte smule på holdopstillingen her. Vi har altså selvfølgelig kørt med Caballero på mål i cupkampen, og vi kører igen Rüdiger og AC inde på midten der. Florenzi og Emerson i forsvaret. Faktisk er forsvaret fuldstændig identisk til, hvordan vi kørte det mod Excelsior. Så har vi altså Kante tilbage i startopstillingen. Jeg har på fornemmelsen, det godt kunne gøre en rimelig stor forskel på defensive midtbanen der. Vi kører Jorginho op på sin vante plads på CM igen, og så kører vi altså Gilmore, fordi jeg skulle blive stor fan af ham. Han har gjort det godt for os indtil videre, så hvorfor ikke bare prøve med de her Carabao Cup-kampe her? Dembélé scorede, så det er jo positivt i sin kamp før, derfor skal han selvfølgelig bare fortsætte med at få spiltid. Vi har Hazard tilbage igen på venstre kanten, og ingen ringer end Higuain op foran. Hvis den her holdopstilling ikke slår Newcastle, så er der sgu noget galt. Vi hopper altså ind i det her. Møder Newcastle 30. oktober, det vil sige, at vi er meget tæt på at gå ind i november. Wow, ja, jeg ved godt, stor overraskelse for jer alle sammen. Hvad hedder det? Hazard gør det til 1-0 efter 17 minutter. Det er rigtig, rigtig lækkert, at vi kommer godt fra start for en gang skyld, når jeg simulerer en kamp. Lascelles fra Newcastle får en skade, det er godt, det ikke er os i hvert fald, siger jeg nu. Lad os nu se, hvad der sker. De skifter simpelthen også Carvendon. Okay, hold da op. Hvis ikke, at de havde hentet ham i den her karrieremål. Spændende, spændende. Sancho kommer ind i stedet for Gilmore for os. Emerson får et gult kort, og vi vinder 1-0. Ved du hvad? I'll take it. Igen, jeg forstår ikke, hvorfor skal vi kun lave en udskiftning? Lad os, fuck, jeg gider ikke gå op i det. Vi vinder 1-0, og det er det vigtigste. Aha, spændende. Okay. Lazio er interesseret i at købe Olivier Giroud for 13,5 millioner. Okay. Finder detaljerne i mappen sammen med nogle kommentarer. Husk på, at transferøjeblikket er lukket. Du kan forhandle vilkår for en forhandling forhåndsaftale, og hvis nogen til enhed gennemføres handlen, når det kommende transfer åbner. Wow, spændende. Okay. Skal jeg være helt ærlig? Så synes jeg egentlig, det er fair nok, at hvis vi bare siger ja til det her tilbud her, fordi vi bruger ikke rigtig Giroud, og vi har allerede to angriber i forvejen, og så har vi endda en masse. Vi har to unge på reserven også, så jeg synes det er fint nok. Lad os,
Lad os takke jer til det. Yes, jeg kan se, at vi går en lidt hård periode i møde her. Vi skal simpelthen møde Crystal Palace den 4. Og så skal vi møde Burnley den 6. Det kan bare... Det er simpelthen latterligt. Whatever, vi er nødt til at tage det, som det er. Lad os simulere videre. Hold da op, hvad sker der? Nu er alle bare interesseret i Giro. PSG er simpelthen kommet med et bud på 13 mil. Altså, fair play, altså. Jeg synes godt, at det er lidt vildt, men I'll take it. Altså, selvfølgelig siger jeg også bare ja til det. Oh well, vi har en kamp her hjemme mod Crystal Palace. Og nu bliver jeg nødt til at spørge en gang for alle. Der har været meget sådan der med, skal jeg simulere, skal jeg ikke simulere, hvis jeg simulerer, hvilke kampe skal jeg så simulere, osv. Og, så videre. Og jeg er selv nået frem til den beslutning, eller ikke selv nået frem til, altså jeg er i samarbejde med jer selvfølgelig nået frem til den beslutning, fordi jeg så i hvert fald, der var nogle stykker, der skrev på videoen sidst, om jeg ikke vil optage, eller hvad hedder det, at spille de kampe, som var, det vil sige alle i Premier League faktisk, lige om det var på hjemmebane, om det var på udebane, om det var mod tophold, eller det var mod bundhold. Alle Premier League kampe skulle jeg spille, og så skulle jeg bare simulere cupkampe, hvad hedder det, Carabao Cup, eventuelt FA Cup også, og så selvfølgelig Europa League, i hvert fald gruppespillet. Så det er det, jeg har tænkt mig at gøre, det er simpelthen bare at spille alle Premier League kampe, resten af kampen simulerer jeg som udgangspunkt, medmindre der er et eller andet, der får mig til at sige, okay, jeg skal nok spille kampen. Så lad mig høre, hvad jeg synes om det. Synes jeg, det er en fin idé, at det sådan, vi gør det? I hvert fald, ligegyldigt hvad I synes, så er det det, vi gør i den her episode her. Vi skal altså møde Crystal Palace her på hjemmebane, som sagt. Og lad os bare komme ind og få sat en holdopstilling. Den må vi komme til at stille på, det er altså sådan her. Vi har Kepa på mål, så kører vi, hvad hedder det, Florenzi på højrebakken, og vi kører Spiliqueta og Miranda inden foran. Det er simpelthen, fordi Christensen er bare en lille bit smule træt. Rydig også sådan forholdsvis træt, så jeg har brug for at give begge to noget fuldstændig... Altså plads til at få slappet af, fordi vi har et meget tæt, hvad kan man sige, en meget tæt schedule, der kommer nu her. Så har vi altså Miranda og Alexander ved siden af, også nede i forsvaret. Det er altså derfor, jeg har valgt at gøre det på den lidt specielle måde med at spille Kurta inde på midten. Så kan vi Kansas CDM, Barkley, Jorginho, offensiv, eller hvad er det, på de to midtbanepladser. Så op foran har vi Dembélé, Werner og Eden Hazard. Så ja, lad os egentlig bare komme direkte i gang med kampen. Ej, det er stærkt lavet. Det der er bare glimt. Nej, den går lige forbi målet. Hvor er det ellers en vanvittig... Jeg ved ikke, om det lignede Lacroquette. Jeg fik faktisk ikke engang set det, hvad det helt præcis var. Hvad jeg bare ved, det var, at det var vanvittigt godt lavet. Desværre kan man ikke sige det samme om skuddet. Og det godt spillet, det der af Palace, for afslutningen af sted. Men heldigvis bliver det heller ikke farligere. Det var ellers meget godt spillet. Vi spiller en godt rundt her, men det er lige det der med at finde afslutning. Det, ja, de spiller bare pingpong, de to, Jorginho og... Og Barkley, ved du hvad, den kommer faktisk ind alligevel. Come on! Nej, vi får et hjørnespark på den der. Så tæt på at bringe os på et nul der ud af flere omgange. Så får vi så at se Barkley skud igen. Okay, jeg vil gerne se den chance igen. Oh well, tæt på, vi scorer. Indlægget... Ligger sådan, det ligger faktisk meget godt, den der. Og hvem er det? Det er Miranda, der scorer sit første mål. Men okay, det var ikke... Glem, hvad jeg sagde. Det er Alexandro, der scorer sit første mål for... Jeg tror, det er hans første mål. Hans første mål for klubben. Let's go. Vanvittigt godt hovedstød, det der. Kommer bare op. Ingen chance for målmanden derinde. Og vi er altså foran. Øj, det der Hazard, det er simpelthen så godt at se. Lægger den af til Timo Werner. Det der, det er så godt opspil. Og Dembélé er lige ved at hakke den på returen. Simpelthen den mest sindssyge tur, inden Hazard han tager tæt på, vi kommer på tonerne. Ja, okay, det var sgu ikke dårligt forsøgt, det der. Jeg tænkte, hvad der var, nu lægger vi den bare af, så hakker vi bare til den. Fair play. 1-0 ved halvleg står den altså, og det er sgu også, der er styr på den her, der er ikke så meget at komme efter der. Jeg håber, at vi bare stille og roligt kan køre den hjem i anden halvleg også, fordi ja, det burde ikke blive noget problem. I hvert fald, vi skal have lavet nogle udskiftninger, vi kan også bare se det her. Man ved, når jeg har så meget possession, så er det simpelthen fordi, jeg dominerer en kamp. De havde en enkelt afslutning der midt i første halvleg, som ikke rigtig blev til noget specielt. Det er sådan, at vi har som sagt et meget pakket schema her i løbet af det næste stykke tid, så jeg tror, det er vigtigt, at vi faktisk bare sørger for at få roteret rundt mellem eller blandt spillerne. Så hvis vi nu for eksempel tager sådan en som Sancho i stedet for Dembélé, og så kører vi, skal jeg se, hvis vi nu kører Emerson i stedet for Sandro, og så gemmer vi lige på den sidste udskiftning indtil videre, men lad os starte med at gøre sådan.
Stærkt dribblet det der. Videre til Kante. Ved du hvad? Kante prøver simpelthen at sparke ud fra det. Ikke dumt det der. Oj, det ligger det der Jorginho. Ja, lad os bare prøve sparket. Hvorfor ikke? Ah, okay. Bliver så ikke til mere end det, men sikke en afslutning alligevel af Kante. Ja, godt spillet. Jorginho med bolden. Indlægget, den ligger godt til Eden Hazard der, og der skal han ramme den bedre. Der er lige en lille bitte smule tid tilbage nu i den her kamp her. Vi er nødt til lige at få lavet den sidste udskiftning. Jeg tænker, den mest oplagte, det er bare at tage ham, der mest træt ud. Det er Ross Barkley, derfor sætter vi Loftus-Cheek ind i stedet for. Stærkt spillet. Lægger den lige til Loftus-Cheek. Hvorfor ikke Loftus-Cheek? Lige blev skiftet ind, og han fyrer bare til kuglen, og den er så tæt på at gå ind. Lad os lige se den igen der. Det er eddermame ikke meget, den mangler. Loftus-Cheek endnu en gang med bolden her. Ja, ved du hvad, hvorfor ikke? Bare prøv igen. Ja, okay. Den her gang var det ikke lige så farligt. Så må det være lagt mod enden her. Måske kan vi lige få en sidste mulighed med. Ja, hvorfor ikke? Sancho med bolden her. Kommer ind i banen med den, Sancho. Det er fornuftigt, sådan her ser det ud indtil videre. Vi prøver afslutningen der. Får den igen, Jadon Sancho. Men Goethe har altså styr på den inde på midten der, og kampen bliver flot af. 1-0 vinder vi altså. Man må sige, at det var et nok så fortjent resultat. Det, altså et 1-0 resultat ser ikke overbevisende ud, men ja, det vil være synd at sige, at vi ikke fortjener at vinde den kamp her. Og bare lige for en god ordens skyld, så ja, kan vi se statsene der. Der er ikke så meget at komme efter. Ja, så er det jo, vi har det her lidt sjove dilemma her. Vi har simpelthen en kamp 2 dage efter, vi lige har spillet mod Burnley, så går der med sanden ikke mere end 2 dage igen, og så skal vi spille mod Excelsior Europa League. Jeg synes simpelthen, det er så langt ud at skide, at man i FIFA ikke kan have oppet sig på det punkt endnu. Jeg synes, det er så langt ud. Vi kan lige se her, at Eden Hazard kommer hen og siger, at han vil gerne sidde over i næste kamp. Han føler sig ikke helt skarp, kunne godt bruge lidt hvile. Det synes jeg er fair nok. Vi har brug for at spare kræfterne, så lad os bare give ham lidt rest. Ja, det ser ikke for godt ud. Det her var holdopstillingen. Den er altså sådan her. Kepa på mål, at spille Kurt tilbage på højrebakken. Selvom han faktisk gjorde det virkelig godt på centerbakken i sidste kamp, så har vi Rüdiger ACN foran. Alexandro tilbage på venstrebakken igen. Kante kører vi i CDM. Ja, I'm sorry Kante. Nogen skal tage den. Gilmore får altså chancen igen fra start her. Jeg glæder mig til at se den knægt. Så kører vi Loftus-Cheek sammen med ham på midtbanen. Og måske, jeg ved ikke, hvad jeg helst vil have her. Jeg tror, jeg vil helst have Dembélé på højre, faktisk, fordi den kan trække ind og skyde. Og så selvfølgelig Higuain inden foran. Vi kan se bænken her selv. Her er der bare trætte spillere over det hele. Emerson, Miranda, Florenzi, Jorginho, Barkley, Hazard, Werner. Jeg kunne blive ved, altså. Så derfor har vi rigtig mange, reservespillere på bænken. Både Scott, McGarren, Taylor, Crossdale, i håb om, at ja, vi måske kan få dem roteret ind, så vi ikke bruger alt for mange kræfter i hvert fald. Men lad os se, hvad der sker. Ja, det er godt spillet. Så godt spillet, Dembélé. Afslutning ud fra det med højre benet. Ah, der mangler sgu skarphed igen. Forresten, hvis I kan høre en kat i baggrunden hele tiden, så er det fordi, at vi har fået kat. Det har jeg faktisk ikke rigtig sådan sagt nogen steder. Nu ved I det. Og ja, vi er selvfølgelig nødt til at holde hende inde i 2 uger, inden hun kan få lov til at komme ud, fordi ja, hun skal vende sig til det, så hun ikke løber hjemmefra, når vi lukker hende ud. Og lige nu er hun så gået helt amok med miau. Det beklager jeg, men ja, nu vil jeg bare lige informere om det. Godt spillet her. Loftus-Cheek. Kante finder Loftus-Cheek igen. Higuain her. Kan vi få vendt rundt med ham? Ja, måske ikke helt alligevel. Finder. Ja, ved du hvad, den skulle have været til Gilmore, den der. Han får den alligevel, Gilmore. Og så kan han bare ikke sparke godt nok. Ja, det er stærkt spillet. Ousmane Dembélé finder Higuain i dybden, og så skal der bare være 1-0. Der skal bare stå 1-0, Higuain. Come on, man. Ja, det er godt spillet. Indlægget til Jadon Sancho. Ved du hvad, han kom op på den, Jadon Sancho. Og scorer til 1-0. Let's go, man. Når Higuain, han er uduelig op foran, så er det fandme godt, vi har Jadon Sancho alligevel. Rigtig godt indlæg her af Azpilicueta. Slår den helt over bagerst, og Sancho, han kommer så godt op der. Ingen chance for, well, okay, han skulle måske have taget den, men stadigvæk 1-0 til os. Ah, det er stærkt. Så lækkert spillet, det der Kante. Helt ud på kanten til Jadon Sancho. Skal han blive dobbeltmålscore i kampen her? Trækker ind i banen og sparker i sidenettet desværre. Men ellers fræk nok forsøgt at tage den korte stolpe. Det er skidt. Hvor det er skidt det der. Rammer stolpen pølger på reposten. Sparker de den over. Hvad laver jeg i forsvaret? Jeg sejler fuldstændig. Får slet ikke timet det ordentligt. Og ja. Det var nok, havde nok rimelig meget ved, men han skyld, hvis de havde scoret der, men heldigvis slipper vi med skrækken.
er det stærkt. Hvor er det stærkt spillet videre til Dembélé her. Er det lidt ærgerligt, den ligger bag ham bolden. Ved du hvad, han har den sgu endnu. Han kæmper sig rigtig godt til den her Dembélé. Og indtil Jadon Sancho. Jeg kommer til at trykke to gange. Det var ved så tæt på at gå galt det der. For jeg kommer til at trykke to gange på rød, hvilket betyder, at han fuldstændig... Ja, det bliver jo så selvfølgelig en rød timet afslutning. Men heldigvis så er han så tæt på, at han ikke kan brænde derfra. Det der, altså Dembélé, hvor må jeg give ham credit. Han har spillet så godt i første halvleg her. Virkelig, og det er så fortjent, han får det assist. Nu hvor han blev snydt før af Higuain. Og ikke mindst, Sancho double målscorer. Så fedt. Og så bliver der færdigt til halvleg her. 2-0 er vi foran med. Jeg vil sige dominerende, og det er vi også. Bortset fra, at Burnley så havde en gigantisk chance for at komme på 1-1. Heldigvis skete der ikke det, i stedet for at Ørster går op og score, men det kunne have set helt anderledes ud, hvis de havde scoret på den. Men som sagt, udover det, så har vi sgu rimelig godt styr på dem. Det er så her, det er rigtig vigtigt, at jeg sørger for at lave udskiftninger. Og jeg tror, det vil give rigtig god mening for os at gå over i en 4-3-3-flad, fordi så kan jeg skifte Kante ud med en af dem, vi har på, på bænken. For eksempel enten Scott eller en McEachran. Jeg tror, vi går med en McEachran. Jeg har ikke lyst til at prøve til det navn der. Og så skal vi altså også have... Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad der ellers vil give mening at skifte ind her. Måske en... måske en Taylor Crossdale i stedet for... Nej, ved du hvad, det... Skal vi heller altså vide, at det sgu ikke rigtigt. Vi kan også bare fortsætte sådan her. Vanvittig gode bold, vi får op til Higuain. Og så er det altså bare Jadon Sancho, der har kørt. Han er så godt nok også rigtig meget alene. Men Fanak finder altså... Ja, det skulle have været Higuain, men okay. Loftus-Cheek får den i stedet for. Ligger den af til Higuain. Og afslutning der. Nej, den går forbi. What? Jeg troede, den havde direkte kurs mod målet. Ellers vanvittigt godt sparket. Får den perfekte fart på. Og virkelig, virkelig godt placeret. Helt ærligt, jeg så den der klart inden. Men okay, går altså lige forbi. Ah, det er så lækkert spillet. Vi skal prøve afslutning. Ja, Fanak. Stærk spillet, Jadon Sancho er så tæt på at komme på hat-tricket, går lige forbi stolpen. Yes, lige under 70 minutter spillet, og vi er nødt til, eller ikke nødt til, men jeg tænker, det er en god idé at lave lidt flere udskiftninger. For eksempel ville det give rigtig god mening at få enten Sancho eller Dembélé ud. Jeg synes, begge to har spillet så godt, det er derfor, det er ærligt at skulle pille sådan den ene eller den anden ud. Vi kunne også prøve noget helt vildt. Vi kunne også bare prøve at gå en helt anden formation. Så kører vi McEachran her, han er så selv offensiv midt. Så kører vi Loftus-Cheek hernede, tænker jeg godt, han kan tage. Og så kører vi i stedet for, Scott ind her, i stedet for Sancho. Og så tager vi simpelthen bare med begge to ud, og sætter Taylor Crossdale. Jeg ved godt, det er lidt svært for Giroud, men altså, hvis vi alligevel sælger ham, så lad os lige bare få givet spilletiden til de unge spillere i stedet for. Så det er sådan her, vi prøver. Indlægget, what? Nej, forsvar. Hvordan kan han... Jeg ved ikke, hvem det var, vi havde den. Jeg aner ikke, hvordan et forsvar står så malplaceret der, men okay. Ja, nu må vi altså lige stramme lidt op her, gutter. Ja, lige præcis. Aspil kunne jeg tage. Indtil Taylor Crossdale, og vi scorer, vi gør det til 3-1, let's fucking go, man. Hvor er det vigtigt, at vi lige får sat et ordentligt punktum på kampen her. Jeg synes, vi har igen har vi spillet meget bedre, end hvad der, noget, der bare lignede sådan en et-mål-sejr, ligesom før mod Southampton, eller hvem det var, Crystal Palace. Det der, det er simpelthen så godt spillet af spil. Quetta, der bare smadrer den ind i fødderne på Taylor Crossdale, og stille og roligt, ja, sparker den bare ind til 3-1. Og så bliver der altså også... Fløjtet af 3-1 slår vi Burnley med her. Super dejligt resultat, super dejligt, at vi får så mange af de unge spillere i gang. Virkelig, virkelig positivt. Så mange, virkelig, virkelig mange positive ting, vi kan tage ud ved den her kamp her. Okay, vi kan så lige se her efter kampen meget kort, forhandlinger om at skifte til Lazio for det, hvis Giroud er brudt sammen, fordi de kunne ikke nå til enligheder. Okay, fair nok. Vi kan se, at vi har en kamp her mod Excelsior, men sorry to say, jeg er nødt til at stoppe episoden her. Ja, jeg ved godt, at vi kun har spillet to kampe. I'm sorry, problemet er, at klokken er rimelig mange. Jeg skal faktisk møde ind alt for længe. Jeg havde troet, jeg kunne gøre det her meget kortere, end jeg har. Det har jeg altså simpelthen ikke kunne få lov til. Plus så har jeg en kat, der går med jeg hele tiden i baggrunden. Det er sådan lidt, det trækker bare ekstra meget på det. Og så
hamp sveder jeg virkelig. Jeg sidder og koger her, og jeg kan simpelthen bare ikke sidde og skulle spille en hel, altså simulere ind til en kamp, og så spille hele den kamp også. I'm so sorry. Jeg skal selvfølgelig nok gøre det bedre til næste episode, og kører vi på 3 kampe per episode igen, men jeg er simpelthen nødt til her bare at stoppe den her. Det beklager mig, jeg håber I kan leve med det til næste video i hvert fald. Men ja, det var altså det for den her episode her. Hvis I har en nyt video, så please endelig glem ikke at gå ned lige og smid like på videoen, det betyder utrolig meget. Hvis I er nye på kanalen, så glem endelig heller ikke at gå ned og subscribe. Igen, tusind tak fordi I er ligesom alle sammen. Og vi ses.